mixhold. Ja. Velkommen. Tak. Vi har 10 bolde. Ja. Og i et mixhold, så damen skal skyde 3 af dem. Og der skal minimum 3 ud over de røde bøjer derude. Hold kæft, det er godt det der. Den tæller, hva'? Nej. Sådan der. Sådan der. Den i hus. Den videre. Og så skal jeg smidt på. Har du prøvet det før, Annika? Nej, det er Kaldes naturtalent. Ja, hun var rigtig god til det. Der var et traktordæk, der kom i vejen. Så sådan er det, når man ikke kan spille golf. Okay. Ej, nu? Nej. Prøv at svinge den lidt længere om bagved. Ja! Det var ikke endnu. Det var en prøveslag. Vi er ikke de store golfere. Nej. Jeg burde ellers have det i mig, men det har jeg ikke. Ja! Ja. Satans. Vi kan faktisk bare parkere cykler over på parkeringspladsen. Nu får jeg ikke sådan komme med der. De giver masser af vand i. Okay. Det er der dem alle sammen. Godt. Jeg smider vi den ned. Nej, Det var hårdt, men jeg tror vi var bedre til golf. Jeg skulle langt ud den sø der. Vi skal have en mand på søfra der, ud til bøjen. Der står der et ord ude på bøjen, det skal I huske. Kom herind igen, så får I nogle havl, 10 i alt. Der har I mulighed for at skyde herover. Dem, som I ikke rammer, der får I en strafrunde. Hele holdet skal cykle rundt om søen, og I kan maks få 2 strafrunder. Ja. Kom nu. Kom så, Gale. Ja, okay. Hvad er ordet? Rute 4! Okay, det er lige Helt efter. Han er virkelig bare for dig holder. Hvor mange var vi på ham? Ja. Bare. Så. Fantastisk. Perfekt. Er det stærkt? Men det går fint. Det kører godt på cykel og fint på løb og gode skift. Og været hurtigt ved opgaven indtil videre, tror vi. Så ikke nogen fejl endnu. Sådan der. Fik I også det før? Nej, det kan vi ikke før. Gør vi ikke det? Nej, så fik vi et andet et. Halvdelen af det der, det er 14, det er 17 jo. Nej, det er 7. 8 op i 44, kan vi det? Ja, 8 går kun op i 4, eller op i 40 jo. Det går op i 5 gange i 40. Det er 36.000 i hvert fald. Plus 2100. Hvad giver det? 38 en. Plus 73. Det er spændende. I regner forkert, drenge. Kan man ikke runde op, jo? Der er altså sagt 594. Hvad har vi der? Jeg er sikker på, at det er 19.000. Hvor går jeg hjælpe til med den hund? Ej, den tror jeg, og hvad er nummer 1? 60? Ja, der bliver med. Sådan er det stopper, at vi får den. Jeg begynder lidt med dækdelen. Så. Okay, er I klar? Ja, op på skuldrene. Så går I bare. Ej, det er nemt. Ja, så kæft. Ja, rolig. Så. Har du skarpt nej? Du må gerne halvere den ene må vi. Starter med 2 meter.
har halvandet. Der er 20 cm, der. Ja, der er cirka 5 millioner her. Det er så 1,75.